Hej og velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man laver en magisk ring, som jeg tit ser folk har problemer med. I den forbindelse har jeg noget bomuldsgarn, og jeg har en nål størrelse 4,0. Jeg bruger størrelse 4,0 i dag for at gøre det lidt nemmere at se. Først så tager jeg garnet og snor det to gange rundt om min finger. Det gør jeg for at holde det godt stramt, når jeg skal lave den magiske ring. Så tager jeg enden og lægger den om bagved, så du får sådan en åbning her. Så holder du fat med dine pegefinger og tommeltot. Så er du egentlig klar, og det skulle meget gerne se sådan her ud. Du tager din nål og stikker den ind i åbningen. Så kan du tage fat i garnet og trække det ud af åbningen. Så får du en samling. Du kan med fordel holde fat her i samlingen, ligesom jeg gør, for at have bedre styr på dit garn. Så slår du garnet rundt om nålen og trækker det ud igennem den løkke. Nu kan du lave dine masker ved at stikke nålen ned i åbningen, slå garnet rundt om og trække ud, så du har to løkker på din nål. Slå garnet rundt om og træk ud igennem begge dine løkker. Og det er så den første maske. Det gør du en gang til. Ned i åbningen, slå garnet rundt om, trækker ud. Slå garnet rundt om en gang til. Og trækker ud igennem begge løkker. Og jeg laver her 6 masker. Nu har jeg 6 masker og skal have lukket min magiske ring. Og det gør jeg ved at sno enden ud, så jeg kan trække i den. Og du skulle gerne se sådan her ud. Når du skal lukke din magiske ring, er det en fordel at holde fat op ved dine masker. Så trækker du egentlig bare i enden, og så kan du se, hvordan den lukker til. Og så har du faktisk lavet din magiske ring her med 6 masker. Det kræver lidt øvelse, men rigtig god fornøjelse.